Jeg tuller egentlig rundt her sammen med en islandsk forhund. 6 år gammel, en dreng. Og det, jeg egentlig er i gang med nu, det er jo at vende ham til, at andre hunde har ikke noget med ham at gøre. I kan se, der er 1, 2, 3, 4, 5, 3 store og 2 små. Kom, dreng. Og jeg skal egentlig bare have vendet ham til, at han skal ikke gå hen til dem. Kom, sådan der. De går og tager godbidder, de andre hunde. Og det må han ikke. De godbidder, han skal tage. Nu kan jeg se, nu tager jeg nogle godbidder op i min hånd og smider dem bag om min ryg, så ikke han ser det. Det er ligesom det, der er hele ideen, sådan der. Så får de andre lov, og så har jeg en enkelt i hånden her. Den får han. Og den får han simpelthen for at gå ved siden af mig. For egentlig bare at følge mig og ignorere de andre hunde. Altså at sige, det er ligegyldigt med dem. Nu er vi jo ikke der, hvor jeg behøver at gå med en godbid ned foran ham hele tiden. Jeg går egentlig bare med hånden her, sådan. Kom an, folk. Kan se, han ved godt, at han ikke må søge dem. Kom, dreng. Sådan der. Og de andre ignorerer jo. Så det gør jo, at det er lidt nemmere. Og når I andre, I skal gøre det, så skal I også gøre det med hunde, som der er høflige. Altså, når I skal til at træne jeres egen hunde i at være ligeglade med andre hunde, så husk at gøre det sammen med hunden, der er høflige. Altså ligesom de her, der ikke har interesse i ham her. Det er rigtig vigtigt. Nu går vi lige hen til hende her, Honey herhen. Skal I se. Nu sætter jeg mig her. Eller det er ham om at sætte sig. Så får han ikke noget for den der. Jeg vil gerne have givet ham noget, men nu sidder han og gør, så får han ikke noget. Men han har holdt op med at gø, så får han sgu surprisen, ikke? Honey. Men I kan godt se de andre 5 der, og resten af vores hunde. Jamen, de kommer ikke hen. Nu er sådan en, som smiler, så kommer hun hen. Lige der smiler. Så kommer hun hen og har en afstand. Og lige så snart han gik sådan bare lidt frem og siger, jeg vil lige, nej, så går hun væk. Og det er jo den adfærd, at det er, at de skal gøre. Så I skal altså, når I træner det selv, kom dreng, når I træner det selv, så skal I træne med hunde, der egentlig også er lidt ligeglade med andre hunde, ikke? Sådan der. Og det er jo ikke, fordi jeg skal gå med en godbid hele tiden. Fordi I skal også huske på, at I kan se, at jeg skifter hånd, snorhånd. Det vil sige, så har jeg den her, så er det her min styrehånd. Og hvis jeg skifter rundt og har den på ryggen, så er det her min styrehånd. Det er altså altid den. Det er altså altid den. Jeg skal lige have ham med her. Kom, dreng. Kom. Ja. Hop. Det er altid den hånd, jeg ikke har snoren i, der er styrehånden. Så jeg nu her kunne slå mig på låret og lade ham trykke på min hånd. Ikke? I siger det. Kom, dreng. Og igen, her, hvis jeg skal, der er det rigtig, rigtig vigtigt, at når vi går her, for eksempel, nu kan I lige se det med ryggen til, sæt dig ned, at når jeg står her, så har jeg det sådan, at hvis jeg gerne vil i den retning, jamen jeg er nødt til at få min hånd herover, altså over til ham, hvis jeg vælger at holde ham i den her hånd. Manfred, kom, dreng, kom. Sæt. Eller også, så skal jeg gøre sådan her, at jeg går med ham på ryggen og siger, dreng. Sådan, så det her, det er styrehånden, ikke? Og jeg skal jo ikke gå med en godbid nede ved ham hele tiden, fordi han har fået den der lige så snart jeg går væk fra ham. Så kan det betale sig at gå herhen, ikke? Altså hen og være i nærheden af mig. Det er han selvfølgelig for mange godbidder for til at starte med, det er klart. Men det skal også kunne betale sig tingene jo. Så det er jo bare det, vi gør. Lige så stille og roligt. Det får han igen ikke for. Ishi. De andre får på navn, når de får. Manfred. Kom, dreng. Nu tabte han den lige. Sådan der. Så det er altså måden, vi gør det på. Og så gør vi det kun lige i så kort tid, som vi gør nu, for lige at give ham et break. Altså sådan et, jeg skal også lige trække vejret. Altså han skal ud i den, eller ind i den grønne zone igen, ikke? Så, og det gør jeg herinde, så han lige får et pust. Så, kom dreng, sæt. Sæt. Sådan, bliv. Og så får de andre lov til egentlig stadigvæk lige at være derude, ikke? Og så får han den her, puha, det var sgu også lidt hårdt arbejde derude. Men han har fundet melodien i det, og det er rigtig godt. Så god arbejdslyst til jer andre. Så giver jeg ham lige et hvil.